Ja. Slet de videoer. Вот det her kvinder snakke. Ja, men du skal slette det. Det må ikke være på Facebook. Facebook video. Væk. Hvorfor væk? Fordi det er forbudt at dele billeder og videoer. Det er fuldt ulovligt. Ja, det ikke forstår. Nej, Hvorfor? men det er Det er ulovligt. ikke kriminal. Det her Jo, kvinder det er. arbejder. Du Hør, hvad forstår? jeg siger. Ja, ja. Arbejder. Det er en helt anden... Jeg har Det er, skriver en det her helt, polis. det er en helt anden snak. Jeres diskussioner, det blander jeg mig ikke i. Nej. Men du må ikke lægge billeder. Hvis du nu tog billeder af mig Jeg har video og lægge på Facebook. Jeg har video number. Det her. Men det må du ikke. Jeg har. Ja, men det må Det er du ikke et problem. Du video. Ja. Jeg video skriver. Jamen, du må for eksempel ikke tage et billede af mig og lægge på Facebook. Det må du ikke. Jeg på Du Facebook må ikke number. tage et billede af Jeg andre har mennesker. number du. Ja, Du ja. kommer med. Giv mig papir. Hvorfor det ikke Nej, kommer? nej. Hvorfor? Nej. Siger, Jeg få det væk. sin number. I det kommer i rum. Du må ikke tage billeder af mig. Ja. Du må ikke tage billeder Jeg af det mig. ikke forstår. Det her kvinder big problem. Det ikke snakke dansk. Jeg er sammen det ikke snakke. Jeg giver mig Nej, men du må diskutere lige så tørs du vil. Ja. Men Giv mig mit billeder, nej. Nej, hvorfor nej? Fordi det hele sagen, jamen nu vil jeg bare advare dig og sige, tag det væk. Nu. Ja. Fordi den er Jeg kan ikke anmeldt, forstå det er anmeldt dansk. til politiet, og Ja, politi. der sidder en og Giv arbejder. mig politi Vil du kommer høre, med hvad jeg papir. siger? Vil du høre, hvad jeg siger? Jeg det ikke forstår Der dansk. sidder... Nå, okay. Giv Det skal mig- bare, det skal Undskyld. slettes. Det skal slettes nu. Du snakker problem video på Facebook. Hvorfor? Det her arbejder. Og så her, Irene. Du Nej, kan godt det er læse. ikke snakke. Du kan godt læse. Ja. Det her arbejder kvinder. Ja. Arbejder Austrup. Austrup, jeg kommer hjælper mig, det ikke hjælper. Efter jeg video. Du forstår? Ja, men du må ikke lægge det på Facebook. Ja. Du må ikke lægge det på Facebook. Ja, alt video. Nej, det må du ikke. Hvorfor nej? Giv mig mit papir, det her skriver, det her ikke godt, det skriver på Er Facebook. forbudt at lægge Giv mig billeder. please paper. Jeg skriver det her. Det står i straffeloven, du kan selv læse. Yeah, give me please paper. Yeah.